det er mig, Chris Verden. Jeg vil vise jer, hvordan man laver hjemmelavet Nutella, eller hjemmelavet Nutella, og det vil jeg gøre med det her Goodie Gave. Og lad os bare komme i gang. Jeg springer lige lidt frem i det. Også. Det du skal starte med at bruge. Jeg skal lige sige, jeg laver det her hver dag. Det du starter med at bruge, det er, at du tager den her. Der er sådan noget kakaopulver i. Og så tager du sindssygt meget. Du tager så meget, som du skal bruge. Jeg har tænkt mig at lave og putte det på nogle boller. Så du tager her. Putter du bare så meget som overhovedet muligt i. Wow. Jeg kan lige få det der. Chris. Så. Og jeg skal bruge mere, for jeg er sulten. Så hvad? Jeg tror det der er noget. Hvad? Ja, jeg tror der er nogen, der taler til mig. Nå, nu har jeg fyldt den relativt op til halvdelen med kakaopulver. Og så er det pisse nemt. Så putter jeg virkelig lidt i mælk. Ej, det var alt for meget. Blander det ellers bare rundt. Så det vil fandme også være nok. Min mor har sagt, at jeg ikke må lave det her, men jeg gør det alligevel hver dag. De er så crime. Men mine venner, de er